helst ingen vandflasker på scenen, men det kan jeg ikke sige. Godt. Okay. Kan jeg have det godt? Samle jer. Samle jer. Samle jer. Der er et kæmpe hul her. Solen sover i lange nætter, som søvn og drømme indtil besætter. Fuglene flytter til tyste gemmer, mens mørket læres i deres stemmer. Mørket fedt, og det er fedt at kunne få sådan en stor flok til at synge og følge sig, og det er bare en rigtig stor oplevelse hver eneste gang at stå foran dem. De drømme, som fødes for små, de sætter ikke på spil. Husk at drømme om noget mere end det, du køber dig til. Faktisk ikke noget. Men jeg fik at vide, at det kunne man faktisk godt deltage i. Så jeg valgte at møde op, og har så lige startet det her i august. Det er mig, der skal guide jer igennem aftenen her. Men læs i programmet, for jeg glemmer sikkert noget. Der er nogen, der snakker. Okay. Syngedrengene fra Assens. Det er faktisk det ældste kor, der deltager. Det kan man godt nok ikke se på dem. Og sidst jeg så dem, der var i hvert fald halvdelen af dem, de var i fodboldtøj. Rigtig godt.
Hvor lang tid har I sunget i kor? Det er nok snart 3 år siden, ja, vi startede. Mit job, føler jeg jo, er det mest privilegerede job, man kan have. Jeg er ugens højdepunkt for de her damer, og jeg har 4 kor, så det er det, jeg laver. Og det er ugens højdepunkt for alle, der har med kor at gøre. Det kan være en stresset arbejdsuge, de kommer fra, og så får de et frirum, hvor at jeg står og belærer dem om det musikalske univers, at de bare får lov til at slippe deres stemme løs, sådan set. Det giver dem enormt meget, så det er jeg meget privilegeret over at have som job. Det synes jeg faktisk over en bred kamp i løbet af aftenen. Når jeg sidder som tekstmenneske og kigger på de tekster, også som mine kollegaer har skrevet, og så ser, hvad de forskellige kor får ud af det, så synes jeg virkelig, det har været fascinerende og en righoldig oplevelse, også for mig som forfatter. Mig den frihed under en talrig stjernehimmel. Dubi, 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 the point of no return. Jamen det er kor, når det er bedst. Altså det er det, kor kan. Der er ikke nogen aldersgræns på kor. Og det er måske i forhold til så mange andre ting, man kan gå til. Altså sportsverdenen, den er jo begrænset til en bestemt aldersgruppe, hvor kor kan tage hele spektret fra de yngste til de ældste. Det var noget strammet op fra sidst, hva'? Ja, det var godt. Ja, tak for det. Det var dejligt, tak for det. Yes. Oh. Ja, den så. Ja, skønt. I fik jo et velfortjent bifald. Det var da helt vildt. Ja, det var skønt. Wow! Nej, ja, det var skønt. Det var kun et kor fra hver kommune og valgt ud, så vi fik så bredt et udsnit som muligt. Vi kan nok se, så mange mennesker vi er her. Det var godt, at det ikke var flere kor fra hver kommune. Men vi var altså nødt til at vælge ud, og der var jo altså en hel del, som meldte sig og gerne ville have været med. Og vi håber jo altså, at vi på en eller anden måde kan få samlet, så det her bliver en samling af kor, så vi kan stå sammen på Fyn og vise, at Fyn er altså en syngende ø. Det synes jeg i hvert fald, det har vist her til aften, den er. Men vi vil gerne nu på scenen se alle forfatterne, undtagen Emil Aastrup, ham kunne vi ikke få fat på. Og det er Jesper Wung-Sung, Bonnie Clyde, det er Kim Lindet, der rev dagen op, det er Christel Lienblad med Lystfiskeren, og Eva Kortsen med Mørketid. Giv dem lige en hånd.